Apropos, skat. Hvor er du på vej hen? Du har stadig en halvanden time tilbage i din violintid, ikke? Hvorfor skal jeg hele tiden øve violin? Det er fordi venner spiller violin, skat. Og du skal være en vinder. Ligesom far. Shit. Ja, eller du kan måske godt lide at være en taber, eller hvad? Nej, men hvorfor går du bare og hygger dig? Fordi jeg er allerede en vinder, skat. Og jo, så skal jeg ikke hygge mig. Jeg skal ud og køre 50 km på den her. Jeg skal ud og træne hårdt. Lærer du dig nu igen? Hvad siger du? Du snakker hele tiden om at vinde. Det er da lige meget med det. Vores far siger, at vi er gode nok, som vi er. Ja, men din far er en vatnisse, ikke? Nej. Han er den bedste. Han blev bare ked af det over, at du drillede ham, da I var børn. Usikker klog du er, hva'? Nej. Jeg er bare god nok, som jeg. Ja, men jeg... Det er ikke tid til det. Jeg skal træne. Åh, sådan er der aldrig nogen, der har talt til min far. Hvor er du sej, Per. Skal vi gå ud og træne med lillefar? Skulle du ikke øve? Nej, for jeg er allerede en vinder. Kom, lillefar. Kom. Far til fire i solen. Biografpremiere 28. juni.